Når man er færdig med sine understøtninger, så går man videre til knudelaster. Jeg trykker next. Herinde vælger man sin knude. Vi kan tage nummer 3. Og så giver den en kraft i y-retningen. Så kan man se hernede kraftens størrelse og retningen angivet. Da vi ikke skal bruge nogen, så clear vi table og går videre til næste.